Godmorgen. Ja, det her, det er ikke en tåre på min kind. Det er aloe vera lige fra planten. Fordi som I kan se, så har jeg bare fået sådan noget rigtig tør vinterhud. Jeg kan ikke finde noget, der virker imod det. Så nu prøver jeg bare at smøre helt ren aloe vera på. Jeg skal bare lige til at spise noget af den her tærte, jeg har lavet. Delicious! I dag skal jeg på arbejde. Det er tid til at komme ud af den her natkjole og komme i noget mere praktisk tøj. Skal vi ud og gå? Skal vi ud og gå? Ej, det er ikke fordi, det er mit bedste look, det her. Nu prøver vi lige igen. Om han stadig kan lide dem. Se her. Åh. Der er vist en lille mus. Nogle gange så er det bedste bare at ligge ned på noget græs. Det lyder fucking mærkeligt det her. Men det er pisse vigtigt for mig, at jeg gør sådan noget her. Lægger mig ned på noget græs. At jeg kigger op på nattehimlen. Ellers så er en af de der mennesker, der meget let kan blive sådan, åh, det er så hårdt at være menneske, og det er så vigtigt alt det, jeg går og gør, og jeg skal gøre det så godt hele tiden og sådan nogle ting. Og så skal man bare lægge sig ned på noget græs. Og så skal man bare huske, at det er lige meget. Nu kan jeg vide, hvor baldet han er. Nu skal vi lige se, hvor han er der. Kom. Nu fik jeg simpelthen lige sådan lyst til en smoothie. Et kvart æble. Noget lime. Nogle isterninger. Og nogle jordbær og hindbær. Frosne. Og noget vand. Vil du gerne have det her hus? Drej rundt. Det er godt. Værsgo. Det er surt. Woke Valley Update! Lad os så få taget noget makeup på. Hvis du forresten ikke har vidst, hvor jeg arbejder, så ved du det nu. Så nu er det afsted på arbejde. Ja, jeg har pause. Der er 3,5 timer tilbage. Jeg har lige spist mad. Det var dejligt. Jeg var sulten. Bagefter, når jeg er fri, så skal jeg op til min mor. Fordi min storebror har fødselsdag i dag. Min yngste storebror. Ja, nu vil jeg nyde min pause. Det er Johannes, der lige fyrer den af dernede. Lad os se. Lad os se ham i action. Tillykke! Det er noget med kager. Gifler. Bøf med løg. Nej. Ude at gå med Balder igen. Så er jeg inde igen.
taget makeup af, børstet tænder, sådan set klar til at gå i seng. Men nu tror jeg bare, at jeg skal sidde her lidt. Det var alt, jeg havde for i dag. Bolle på hovedet. Ja. Tillykke, Christian. 25 år. Det er en stor dag. Hej, hej. I dag er det onsdag, hvilket betyder vejedag for mit.